Som trafikleder arbejder jeg primært med at overvåge driften i metroen. Sørge for, at togene de kører, som de skal, at de ikke holder for længe ved stationerne. At vores passagerer kan nå at komme ind og ud. Vi arbejder med at overvåge alt det tekniske omkring metroen. Min opgave som PIO er, at kunderne har den information, de skal bruge. Kunderne kan altid trykke på et opkaldspunkt i toget eller på en station, hvis de har brug for lidt hjælp, og så sidder jeg den anden ende. Eller jeg laver udkald til togene, hvis vi har et driftnedbrud. Alt foregår på dansk og engelsk, når man laver udkald. Og så informerer vi selvfølgelig også altid på de sociale medier. En typisk arbejdsdag i Metro Service, det er, jeg møder ind her på arbejde, enten om morgenen, om eftermiddagen eller til nattevagt, så taler vi om, hvad der skal ske. Om der er nogle arrangementer ude ved nogle af de steder, hvor der kan komme mange mennesker. Og så går vi ind i kontrolrummet og får en overdragelse af den kollega, der allerede sidder der og er på vej hjem. Vi har ansvaret for rigtig mange passagerer hver dag, så det er utrolig vigtigt for os, at vores tog de kører både driftsikkert, men også at der ikke er nogen fare. De vigtigste egenskaber, man skal kunne som PIO, er at kunne kommunikere, kunne holde hovedet koldt, da der nogle gange er rigtig meget pres på i kontrolrummet. Kan holde en god kommunikation med ens kolleger, både de teknikere, der arbejder i systemet, men især de styrter, som er ude i vores tog og på perronerne. Når man bliver ansat som PIO, så skal man igennem en sidemandsoplæring, hvor man sidder ved siden af en erfaren kollega og følger med i, hvordan det hele foregår, og får også selv lov til at prøve rigtig meget. Før man starter som trafikleder, får man 4-5 måneders uddannelse. Det er både en teoretisk uddannelse og en praktisk uddannelse. Under ansættelsessamtalen bliver vi testet både på vores personlighedsprofil og på vores måde at træffe beslutninger på, især i pressede situationer. Mit forhold til min kollega er super godt, fordi at vi arbejder 24/7, og vi tilbringer rigtig meget tid sammen, så man bliver lidt som en lille familie. Her hos Metro Service, der har vi nogle gode karrieremuligheder. Jeg vil i fremtiden have muligheden for at søge job som supervisor i kontrolrummet. Jeg kan prøve at søge over på Cityringen, hvis jeg har lyst til det. Eller jeg kan søge et job i andre afdelinger. Vi har en rigtig god tone kollegaerne imellem, både i kontrolrummet, i togene og helt op til direktøren. Men vi ved også, hvornår vi skal være professionelle. Jeg er glad for de udfordringer, jeg får i mit daglige arbejde. Man sidder måske med to tog, der har problemer, og man skal holde hovedet koldt, man skal kommunikere ud til folk, hvad der foregår, man skal kommunikere til resten af kontrolrummet, hvad der foregår. Jeg har det i hvert fald godt med mig selv, når jeg har gjort det.